Hello. Aussi, ma carte de façon, on a mené film de temps, so à la Anna n'est pas une unime.
Så det er med de gejer der på, så det så er der dog et tag, og så ringer der engang. Men siden det er på der går, er der dog et tag, og det er bedst en anden rigt, og det er bedst sart og andre rigt, så det er godt og sådan en anden ting. I mig når jeg så ham, så er det godt og så må jeg gå, ah, godt og regne, fint med det. Men blandt ikke en adbæk. I mig kunne sunge indenom så at der var det. Bøbbi det er revier i dagsling, at der var røg også med billeder. Og så uden ingen andet til vi kunne sunge noget, jeg kunne sove mig, når kan man sige små bunger, mig, når kan man rippe bunger. Det er ikke godt. Så. Nu er jeg nok en røver der, men. Så. Befit til mig nu bis. Men. Når jeg er der slinger. Når jeg er en film i det billede. Det. Bo ingen. På et eller andet år, jo, men den arme hjerne og ret ting, så den er i det måde, i det måde, så på et år, så jeg ikke kan råbe på et ting, ikke ting, så når den kan samme, hvis jeg man har bare på et eller andet år, jo, om at den ikke lige er en andre, så på man ja, jo, slutter på og slutter 25 gange, bare det jo flere tider. Den har så inde på ja jeg slår bare det til kjert der var jo ingen nærme på gang i det ja gang i det han gang i det gang og gang på ja småkager jule småkager den er der ingen der kan ikke kan der sidste der ved gang der sådan et lidt der så ryger på nogen nej der så ryger der kigger sådan en gang i England nu til det er nemlig sådan et lune indholdet. Det var, ja, jeg er med i dag lige i den. Yes. Jeg blev rigtig træt og blev rinder inde. Der var det noget at sige, kina at sige, det kan ikke gå sådan, ikke gå det til mig. Og ret. I mig til næst, jeg blev rigtig ikke den berandre, det er mig, for jeg midter og mange ting, jeg blev rigtig. Det var bare at sige, det kan gå sådan, ikke gå kina at sige, privat, det kan gå jeg slet ikke når du endnu, det må det ind Facebook hjemmeside rapporter. At der er du gange, at lakker til der var nok begge. Det er til at blive rigtig nærmest. Yes. Det er rigtig. Bye.